bringer alvorligt. En lille miskrediteret brun knold er langt bedre end sit rygte. Kartoflen. Den er i flere slankekurer skældt ud for at være både usund og fedende, men den opfattelse kan vi godt begynde at skylle ud med kartoffelvandet. Vi er i det vestlige Jylland, hvor der bliver dyrket mange kartofler. I Superbrusen i Brørup, hvor vi pakker en kurv med brune ris, fuldkornspasta og kartofler, og stiller spørgsmålet, hvad indeholder flest kalorier per 100 gram? Kartofler. Der er stivelse i. Kartofler vil jeg umiddelbart tro. Kartofler, tror jeg. Hvorfor tror du det? Jo, fordi det andet, det er jo fuldkorns. Det er jo sådan lidt, det er lidt sundere end kartofler. Det er jo for mange kulhydrater i, hvis man skal tage sig i hvert fald. Ikke langt fra Superbrusen går kartoffelavler Jørgen Nederby på sin kartoffelmark. De sidste mange år er salget gået én vej. Jamen, den har været ned ad bakke. Og det skyldes ikke mindst, at kartoflen af flere slankekurer er blevet udråbt som hovedfjende nummer et. Ikke godt for en kartoffelavler. Jamen, det er da skammeligt, at der ikke har været mere fokus på det. At forbrugerne ikke ved, at kartoflen egentlig er så sund at spise, som det er. I Fødevarestyrelsen har man målt kalorieindholdet på henholdsvis brune ris, fuldkornspasta og kartofler, og der er en klar vinder. Der er cirka dobbelt så mange kalorier i ris eller pasta, som der er i kartofler. Derudover er der langt mere B- og C-vitamin i kartofler, end viden vi tager med til brusen i Brørup. Jamen, så er jeg overrasket. Jamen, det er da en overraskelse, for jeg har altid hørt, at det er kartofler, der er flest kulhydrater i, man skal passe på. Så jeg troede, brun ris, de var rigtig, rigtig gode, men så spiser jeg nogle flere kartofler. Og værmæssigt.